Som spiller selv er det mest fantastiske at have den der opbakning af tilskuere og god fanenergi. Det er ikke for sjovt, man siger, at det er den 8. mand. Fans er simpelthen så vigtige, og det betyder bare meget at have det der rygstød. God fanenergi! Dansk håndbold lige nu ligger ret højt. Det er en kolossal udvikling fra, at der kun var et par tusind, til nu, hvor vi forventer, at der kommer 10.000. Velkommen til Santander Final Four. Stort tak til Santander. Og det er god fanenergi, og der er masser af gode fans. Det var jo ikke muligt, uden alle jeres tilskuere. Mine damer og herrer, Aalborg håndbold! De har lige vundet. Det er bare en sejr, det her. Vi har bare vundet hele tiden.